God aften og velkommen til Godmiddags nytårsmenu. Vi er Andreas, og vi vil guide jer igennem, hvordan man anretter de her fantastiske retter, vi skal igennem. Velbekomme. I kassen er hver ret pakket i sin egen særskilte pose og har en farve. Der er også en detaljeret guide med, som jeg råder jer til at følge under hele forløbet. Forretten er en soufflé af nytårstorsk med hummer, variationer af gurk og dild og sprøde flager. Forret er markeret med blå. Det jeg starter med at lægge på tallerkenen her er terrinen af nytårstorsk og hummer. Så kommer Andreas lige lidt saltet agurk på. Jeg kommer lidt agurkebånd på. Du tager lidt dild. Det er sådan en dildmayo, der kommer på her. Lige for at give lidt cremighed til retten. Jeg pynter lige selv her med lidt dild. Og så til sidst, der skal vi lige have de puffede ris på. Så giver jeg lidt sprødhed her. Og så samler vi retten til aller sidst med en olie på dild. Velbekomme. Jeg vil nu præsentere mellemretten, der består af kalv, foie gras, kvæder, syltet rødløg, lidt urter, nødder og til sidst balsamico. Først placerer jeg kalveterrinen her først for. Andreas putter nødder og karse ovenpå. Dernæst foie gras-terrinen op og ned af. Han putter kvæder på. Derefter placerer han de syltede rødløgsskaller på. Jeg slutter her med frisé og balsamico. Og det kan man portionere, som man vil. Velkommen. Vi er kommet til hovedretten, hvor vi skal have oksemørbrad, vi skal have kartoffel, vi skal have pølser med trøffel og masser af dejlig sauce. Vi starter herovre med de ting, der skal i ovnen. Så har vi saucen, som skal i en gryde, og så har vi pynten, som man bare skal bruge umiddelbart til sidst. Jeg tager hovedretselementerne fra ovnen. Jeg starter med at lægge mørbrad på her. Andreas er lige ved at varme saucen. Så kommer jeg den fyldte kartoffel på her. En svampesoufflé med porre på toppen. Og til sidst trøffelpølsen. Her pynter han lige med lidt tyttebær og kørvel. Og så kommer han lige sauce på til sidst, så den kommer sammen med tyttebærne, og så hælder han resten i kanden bagefter, så man kan tage med ind i bordet. Velbekomme. Nu er vi nået til desserten. Nu bliver jeg til at anrette desserten her. Først har vi vores kage, der er lavet af mus og rabarber. Den skal man være lidt forsigtig med. Den placerer jeg her. Andreas putter nu mascarpone på. Der kommer bare lige et par store klatter på der. Dernæst den saltede karamel. Der kommer et par dutter sammen med her. Han putter marengs toppel på nu. Og så lidt guld, da det er nytår, i form af chokolade. Og til sidst, konfetti. I kassen vil der også findes brød, smør og petit fours til kaffe. Rigtig godt nytår!